Dejlig morgenhygge. Gennem trammerne her. Hej, Krumme. Hej, skatter. Ja, ja. Hej, venter. Jeg er blevet åbnet ud til det grønne område. Så det nyder de i fulde drag. Jeg tænker, at I skal have lov at se størrelsesforholdene. Så jeg prøver lige at gå lidt ud her. Der har så været åben for den del, der er overdækket, det vil sige dertil på brædderne er. Og så har der så været lukket for den sidste del i fugleinfluenza-delen. Jeg skal helst sige, at jeg blev populær, da jeg åbnede op for den forårs. Fugle elsker simpelthen at ramme rundt ned i det her græs. Hvad har jeg efterhånden? Jeg tror, jeg har 55-60 undulater, som simpelthen nyder at være der. De rundt hernede i det her lækre højgræs. Mælkebøtter. Ja, eller for den sags skyld, så samler de gritter op her, som jeg har smidt i bunden. Det kan komme ud igen. Absolut fantastisk. Jeg sidder og venter lidt på regnen her. Det ser også gråt ud her, så må ikke, at de har ret i, at der kommer lidt om et øjeblik. Jeg har tjekket for ormeokkeri, og inden alle spørger, så har jeg rottenet gravet ned i 1,5 meters dybde hele vejen rundt om det her. Og så ligger der i bunden også af hele volieren, ligger der også gravet ned net, som I lige kan se en kant af her. Og Palette er gået i bad i mælkebøtterne. I skal ikke blive bange for mig, der venner. Rikke K. Her har du din lille Theo. Marianne. Du kan godt se gråvingen, men ikke mindre smuk af den grund. Her er på med mine FBC'er. Skråstreg Rainbow, hvad det aldrig. Men halen er lidt mørk, så derfor går jeg ud fra FBC. Og han har en fest hernede i de mælkebøtter.
begyndt at blive koldt, som I kan regne ud og kan se. Så ryster jeg den på nogen. Hej Theo. Hej Theo. Hej Theo. Og der sidder Stine. Alle mine undulater har navne. Og jeg kan faktisk huske de fleste af dem. Der er enkelte af de helt nye, jeg stadigvæk har lidt problemer med at huske. Nå, et sidste kig, så vil jeg slukke for videoen. Da, du har fået tak, lille ven, men I var også oppe og slukke i går. Det bløder ikke, så det ser fint ud, og jeg holder øje med dig. Men det ser så fint og drabeligt ud med alt det rødbede, I har fået at spise. Prøver vi at gå lidt væk, så man sådan rigtig kan fornemme glæden ved, at jeg har fået lukket op. Det her stykke græs, hvor der kan være lidt regn. Nu har jeg en rigtig dejlig dag. Nu vil jeg gå ind i varmen. Lad mig se lidt af jeres voliere. Lav eventuelt en film ligesom min.